og velkommen til. Vi sidder her i dag med en person, der har været Danmarks statsminister, og nu har stiftet et nyt parti, Moderaterne. Og med det vil jeg sige hej, Lars. Hej. Og velkommen til. Tak skal du have. Velkommen til Lars Løkke Rasmussen. Lars er fra Vejle, 58 år, og formand for partiet Moderaterne. De er netop blevet en del af Danmarks nye regering. Han er gift og har 3 børn. Tidligere snakkede vi om præsidenter og backpacker. Og som backpacker, når du rejser rundt i verden, tænker jeg, at du smager en masse sjove, forskellige ting. Og det koncept har vi prøvet at tage lidt med, tror jeg. Og lavet det fusionskøkken af nogle interessante varer fra rundt om i verden. Mest Danmark, men stadigvæk. Vi har gør det i et koncept, der hedder Spis og Sig Sandheden, hvor vi har en masse lækre ting på bordet. Såsom champignonpaté med Nutella, belgisk vaffel med kajsild, smoothie med skyr og ansjoser, leverpostej med osterejer og flødeskum, ostelage, pølselage, og det var sådan set det. Og Lars, nu skal vi stille hinanden nogle spørgsmål, okay, som vi så enten kan vælge at svare på, så skal vi ikke spise det, eller som vi så ikke vil svare på, og så spise det. Så spændende. Er du frisk på det? Jeg skal bruge kortene her? Ja. Ja. Jeg tænker, du starter, og du skal også lige vælge en ting, jeg skal spise. Nå, inden? Ja. Ja, okay. Ui, og noget, du skal spise? Ja, eller drikke. Ja, ja, ja. Altså, jeg tænker egentlig, at det, der er mest ulækkert, det er det, der lever på sig med flødeskum og ost og rejer, ikke? Ja. Spændende. Ja, der vil jeg så spørge dig, og du skal jo tænke på, at der er nok nogen, der ser det. Ja, altså, det er det. Så kunne man jo svare på hvad som helst. Hvis du skulle vælge én, og kun én, hvem vil du så holde jul med? Skulle det være din mor eller din far? Ja, den er jo sådan rimelig tight. Det kan man, det bliver jeg sgu nødt til at spise det her, tror jeg. Desværre. Og så bevare den gode relation til dem begge to. Ja. Ja. Og så dykke ned i et dansk fusionskøkken mellem chips og løbsteg. Ej. Det smager ikke godt. Det er ikke godt. Det smager ikke godt. Nej. Prøv for saten. Kan du ikke lide flødeskum? Jo. Men kan du ikke lide osterrejer? Nej. Nå, det er okay. Hvis du ikke kan lide osterrejer, så. Ja. Ja. Og så skal vi jo finde ud af, om det her, det skal være en hævngerning, eller hvad det skal være. Jeg tænker da, at vi kører sådan en gang kajsild på en belgisk vaffel. Det ser også rigtig godt ud. Ja, det synes jeg også. Du har været politiker i mange år. Hvad er den største fejl, du har begået? Jeg kunne sagtens give sådan en anden politikersvar, ikke? Ja, altså, ja. Og så kunne jeg slippe for at spise den der. Men så ville det ikke være, så ville det være et løgnesvar, fordi så ville det ikke være min største fejl. Ja. Jeg tror, den største fejl, den vil jeg ikke sige til nogen. Så vil jeg hellere spise den her mad. Det ser også virkelig lækker ud. Øj, mand. Fusionen mellem Belgien og Danmark. Ja, jeg tror, det er en meget stor bid, der er lagt op til, at jeg skal tage. Ja. Prøv lige at se. Er du ved mig? Ja. Det smager faktisk rigtig godt. Jamen, det er egentlig ikke så dumt. Nej. Nej. Er det en ting, du tænker, at du vil sige til din kone, at det skal I have til aftensmad i dag? Hun vil så ikke spise det. Men det er, fordi hun kan ikke lide sild. Men altså, hvis man pludselig fandt derhjemme, at man havde lidt belgiske vafler og sådan noget marineret sild i den køleskab, så må man godt kombinere det. Mm. Og jeg tror, det er bedre end det, du fik. Ja, det tror jeg også. Nå, hvad så? Er vi stadig på spiseholdet? Det er jo spørgsmålet. Eller har du lyst til at drikke noget osteløbe? Det er jo det. Jeg tror, du skal have et glas osteløbe. Hvad mener du svare på det her? Selvfølgelig. Det er jo det nemmeste, ikke? Du er 17 år. Ja. Er det rigtigt, Andreas? Absolut. Du har uden tvivl lavet mange gode ting, men sikkert også nogle meget tvivlsomme ting.
Så nu vil jeg gerne have dig til at fortælle, hvad det værste er, du har gjort, som dine forældre ikke ved. Er der en, der lige holder spanden? Jeg har den her. Ja, du skal prøve lige at give det skud, ikke? Ja. Det gør, at det smager godt. Det er ulækkert, men så slemt er det faktisk heller ikke. Det var ikke så slemt? Nej, det var det ikke. Har du bud på noget, der er slemmere? Jamen, jeg tænker, vi fortsætter i nogle væsker. Det er jo vigtigt at blive hydreret også, når man laver så mange ting i løbet af dagen, som jeg tænker, du gør også. Jeg tænker, at sådan en power shake der med skyr og ansjos, det tænker jeg lige af dig. Ja. Du kan selvfølgelig også vælge at svare på, om jeg må læse dine sidste tre sms'er højt. Ah, du skal sgu ikke lige tjekke, hvad de sidste tre sms'er er. Jeg sletter dem jo ikke lige med det samme. Så. Som visse andre politikere? Det må du ikke. Desværre. Jeg har fået en fra Claus Hjort Frederiksen. Og en fra Jens Rode. Det bliver noget rode noget, tror jeg. Hvis jeg tager den her i stedet for. Det synes jeg også, du skal. Det lyder meget sundt. Puh, ja. Det er altså. Man kan jo slet ikke suge det op. Den er ikke god. Det bliver ikke nogen... Den skal ikke begynde at blive solgt på Beyond the Juice. Ej, jeg tror ikke, I får solgt mange af dem i hvert fald. Nej. Men den er jo sikkert proteinrig, ikke? Der, ja, ja. Og jeg kan faktisk... Jeg elsker ansjosen. Ja. Bare ikke lige blandet med islandsk skyr. På pizza. På pizza. Ja. Ja. Den napolitana, tror jeg, det hedder. Det smager godt, men det der smager ikke godt. Det holder vi den også til, tænker jeg. Ja. Nå, så er det din tur. Altså, at svare, ikke? Det er sidste skud. Så er det spørgsmålet... om du skal have det der pølse... Hvad er det, pølselage? Pølselage eller champignon-pâté? Jamen, jeg har sådan selv en lyst til at smage den der champignon-succes. Succes. Pâté. Så jeg kører den der pølselage af på dig. Det var jo ikke længe før, du må stemme. Ja. Vil du stemme på mig? vil du svare på det? Altså, hvis ja, hvorfor? Hvis nej, hvorfor ikke? Det kan jeg da så sagtens svare på. Fordi ja... Det vil jeg. Okay. Fordi jeg har taget nogle af de der famøse kandidattest, man kan tage mange steder. Og jeg er faktisk mest enig med moderaterne. Så ja, det vil jeg. Tusind tak. Altså bortset fra, at jeg risikerer så at skulle have det der pølselage. Eller champignon-patéen. Hvad synes du, jeg skal udsættes for? Ej, men så tager vi pølselagen. Nu har jeg været gavmild mod dig, så det kan vi lige så godt fortsætte. Yes. Du har tidligere sagt, at moderaterne hverken er røde eller blå, men en blanding, nemlig de er lilla. Men hvis du i dag skal vælge en af farverne, hvilken af farverne er I så mest rød eller blå? Skål. Puh, ej. Så kom vi hele paletten rundt. Seks retter, simpelthen. Nærmest ligesom en lækker restaurant inde i København, eller noget. Men med det vil jeg sige tak til dig, Lars, for at være med. Tak fordi du måtte. Og jeg ved sgu ikke rigtigt, om man skal sige tak til dem, der lavede de her spørgsmål og det her. Men i hvert fald tak, og vi ses. Skal vi prøve? Vi er nødt til lige at prøve den her Nutella-ting. Det er jo helt okay. Ja? Ja. Det smager bare ikke okay. Det er også lækkert. Ja. Man kan jo sige, at jeg tror, at Nutellaen den ligesom går ind og tager noget af den. Nå, jeg for eksempel godt lide, leversteg med, jordbærmarmelade på. Nå. Det smager jo sindssygt godt. Ja. Jeg plejer bare normalt bare at køre leversteg. Ristet løg kan man måske også på. Det er altså også godt. Det er også godt, ja. Tusind tak. Jamen, det var sjovt. Ja, og så fik jeg også frokost. Ja.